Hvor er de? Hun er god skat. Sød. Hun er en bisse, hende der. De sprøjter mig i hovedet. Filmer du mig? Ja. De sprøjter vand i mit hoved. Gjorde de? Ja. Det var helt skidt. Giv den noget brød, jeg tror gerne, den vil tage det for en hånd. Nej, det gider den sgu ikke. Det sprøjter også vand i mit hoved. Er det den, du siger så? Ja. Godt kastet. Det ser godt ud, det her. Åh nej, jeg vil det på. En flot bro, hvor du gemte dig bag. Ja. Skal vi ikke sige det her? Det er Det er mig. Ja. Kom her. Kom her. De slår sig. Åh, de slår sig. Jeg tør næsten ikke. Nu kommer den sort. Ja. Lad os spise den. Ej, de kan ikke spise så hurtigt. Det var mor. Kan man spise sidste? Hvorfor? Skat.